Christian, du har lige sendt live vævesigt her fra Søndervig. Ja. Kunne jeg få dig til at lige og fortælle, hvordan kan det lade sig gøre herude fra? Jamen, det er jo sådan, at tingene har virkelig udviklet sig her i de seneste år. Det vil sige, at vi nu kan tage ud med relativt få mænd. Og vi er faktisk herude lige i dag med to vogne. Den ene vogn er bare med som en følgevogn, og det er simpelthen fordi, at der er en begrænsning for, hvor meget vægt der må være i en bil. Og den anden, det er så den, vi sender fra. Og den bil, den er jo så fyldt op og læsset med en masse udstyr, der gør det muligt, at vi kan sende herude fra. Christian, kunne jeg få dig til at vise mig lidt rundt i dit udestudie her? Det kan du tro. Altså, det består jo egentlig meget enkelt af noget lyssætning, som kan variere fra 2 til 4 projektører. De er relativt lette, og det er vigtigt i forhold til, at vi kan overholde reglerne for, hvor meget vægt der må være i bilen. Så har vi så et kamerastativ, som også er rimelig let, og et kamera, som er stationært. Og det er så det ene kamera, som vi bruger til vejrbilen, eller til vejrbillederne, og så det andet kamera, det bliver så brugt, når vi laver vores nærbilleder. Og så er det faktisk en kameramand, der kører det hele, så han står og holder det ene, det håndholdt, og det andet, så det står bare på stativet. Så har jeg så en LED-skærm, som jeg står og viser vores billeder på, og den er så forbundet med vejrbilen, som står heroppe, og det er derfra, vi så sender billederne. Og de bliver så sendt igennem noget mobilteknologi, en masse mobilkort, som så samlet sender det her billede, deler det op i data, sender det afsted til et kontrolrum i København, som så samler det igen og laver det til et billede. Så det er sådan, til sidst, Christian. Hvordan tror du, at resten af sommeren bliver? Jamen, det er jo svært at sige. Der er meget usikkerhed om, hvordan det bliver allerede i næste uge, vil jeg sige. Så det vejr, vi har lige nu, det tror jeg ikke holder mere end ugen ud. Så er der noget nyt, der kommer til at ske. Men jeg tror stadigvæk, det bliver en pæn uge også i næste uge. Hvordan det bliver, når vi kommer ind i august, det vil tiderne vise. Men jeg krydser fingre for, at vi får mere af det vejr, vi har lige nu. Hvor sender du vævesigten fra hen i morgen? Der står vi her igen i Søndervig, og så tager vi hjem til Aarhus, hvor vi så sender hen over weekenden, fredag, lørdag og søndag. Og så tager vi ud i landet igen, og i næste uge glæder mig til, at jeg skal sende fra Fyn, hvor vi kommer til at sende også igen 4 dage, hvor vi står i Svendborg.